alle sammen, og velkommen til en lidt anderledes video her på kanalen. I dag der skal jeg nemlig give mit bud på, hvad der bliver Team of the Year. Og ja, det er lidt sent, fordi det kommer ud om et par timer, men bedre sent end aldrig, det er ikke sådan man siger. Og først så tænker jeg sådan set, at det her det vil blive en episode af min mening, men det bliver det faktisk ikke. For det her det bliver faktisk en video, hvor jeg giver mit bud på, hvem der kommer i Team of the Year, og ikke hvem jeg selv synes, der skal i Team of the Year. Så der kommer spillere på det her hold, jeg selv er uenig med, så derfor så er det ikke helt min mening. Og I kender mig, jeg er rigtig god til at snakke, og jeg prøver at gøre den her video sådan okay kort i forhold til det vi har set tidligere. Så jeg synes bare, vi skal springe ud i den allerførste spiller. Og den første spiller, det bliver Manuel Neuer på mål, og der er mange, der nok tænker, ja, den er sikker, han skal selvfølgelig bare på. Men det er så allerede her, jeg faktisk er uenig. Jeg synes ikke personligt, Manuel Neuer, han skal på Team of the Year. Jeg synes stadigvæk, Manuel Neuer er den mest, hvad kan man sige, kompakte, eller den mest komplette målmand, verden måske nogensinde har set. Men jeg synes bare, at de to Buffon, men jeg synes stadigvæk, Buffon han stod bedre til EM, end Manuel Neuer han gjorde. Det jeg har set i Bundesligaen, der får Neuer aldrig rigtig noget at lave. Hvor jeg ofte synes, Buffon, han har heller ikke lige så meget at lave, men han viser bare nogle gange, han har nogle kvaliteter, man ikke forventer, at en målmand på 35 eller sådan noget skal have. Så det er et meget tæt kapløb. Det er ikke fordi Manuel Neuer ikke har gjort det fantastisk, han har også gjort det fantastisk. Jeg synes bare, man ikke skal glemme, at Buffon er en verdensklasse målmand. Han er en legende i Juventus. Hvorfor skal han ikke lige have lov til at blive Team of the Year? Grunden til, at jeg ikke tror, han får en Team of the Year, ikke for sagt, jeg synes, han har gjort det bedre end Manuel Neuer, det er bare den her popularitetskonkurrence. Manuel Neuer, jeg siger, han er den mest komplette målmand, der findes, og måske nogensinde har været, og folk elsker ham for det. De ved, han i semifinalen til EM, jeg håber ikke, jeg tager fejl, når jeg siger det. Jeg er ret sikker på, at det var Frankrig og Tyskland i semifinalen. Og fordi der er så meget popularitetskonkurrence ind over Team of the Year, så tror jeg, at det er derfor Manuel Neuer han kommer til at komme på holdet. Så springer vi videre til højre bakken, hvor jeg har ingen andre end Chiellini. Og Chiellini han er en af de svære på det her hold. Også en spiller, jeg er i tvivl om, jeg synes skal på holdet selv. Og så er jeg ikke mindst også rimelig meget i tvivl om, han faktisk kommer på holdet, fordi det er sådan, du har ikke rigtig set ham på Team of the Year før, du ser ham selvfølgelig for Team of the Season siden og sådan noget i Juventus. Og han opnåede rigtig meget med Juventus, han opnåede, som sagt, den der titel, CA-titel, og han fik dem også i kvartfinalen sammen med Buffon og sådan noget til EM for Italien. Men den her, den er jeg altså langt fra sikker på. Valget det står mellem ham, og så er der Godin, som jeg synes gør det rigtig godt, men Godin vandt ikke rigtig, når han tabte den Champions League-finale i Atletico Madrid. Han blev nummer 3 i ligaen med Atletico Madrid. Uruguay vandt i hvert fald ikke Copa America. Thiago Silva vandt den franske liga, og Piqué vandt den spanske liga. Så har jeg ligesom allerede afsløret, hvem mine to andre midterforsvarere. Men jeg vil altså give den til Chiellini. Man kan selvfølgelig også sige, at der er også højre backs, der er i spil, Uriah, Bellerin, Dani Alves. Men jeg kan ikke se nogen af dem få en Team of the Year. Så det bliver ifølge mig Team of the Year uden en højre back. Og så 3 midterforsvarere, hvor en af dem bliver Chiellini, og en anden bliver... Hold op, jeg vidste ikke Pepe, han hedder det der til fornavn. Men det bliver selvfølgelig Pepe, ikke så meget at sige. Han vandt EM, han vandt Champions League. I sig selv, så skal det give en Team of the Year lige meget næsten hvem du er. Ikke hvis du er Coentrao selvfølgelig. Men Pepe, hvilket kort han egentlig kommer til at få, hvis man sådan kigger på det. Nu er det selvfølgelig et kort, jeg gik ikke så meget dybt med alle stats og sådan noget, men nogenlunde sådan der, så ser det stadig beast ud. Og Pepe, Champions League, EM, rigtig dygtig for Portugal, sammen med Rui Patricio, og selvfølgelig Ronaldo til EM. Rimelig solid sammen med Ramos i Madrid defensiven. Det var ikke nok til den spanske liga til endnu en gang, men jeg tror stadigvæk, det bliver Pepe, der får Team of the Year kort. For første gang, tror jeg. Det kan godt være, han har fået en før, det tror jeg ikke, han har. Men i hvert fald en, jeg ved, der har fået før, og hans kort, det ser vildt ud hver år. Det er selvfølgelig Sergio Ramos, og han vandt også titlen, og han er sindssygt populær. Han dukker op altid for Madrid, når de ligesom har brug for ham. Han er lederen i Real Madrid, anfører, går forrest, skaber nogle gange de her sejre. Altid solid defensiv. Han får selvfølgelig også en Team of the Year. Jeg kan ikke se Sergio Ramos ikke få en Team of the Year. Og han er også bare elsket af de her journalister. Ikke så meget. Jo, jeg ved faktisk ikke rigtig, om journalisterne har så meget at sige. Ellers er i hvert fald træner og anfører. Og Sergio Ramos, han er selvfølgelig en rigtig populær herre. Han skal nok få masser af stemmer. Og han skal nok også komme i Team of the Year. Ligesom Marcelo. Den ved jeg ikke, hvor sikker den er. Men han vandt titlen med Brasilien, med Real Madrid. De vinder Champions League titlen, og Champions League har ofte rigtig meget at sige. Der er rigtig mange af Real Madrid spiller på lige nu. Bare rolig Barcelona fans, der kommer Barcelona spillere rolig. Men indtil videre, så primært den defensive del, det har aldrig rigtig nogensinde været Barcelonas stærke side. Venstrebacken giver til Marcelo. Og hvis jeg skulle have fået en Barcelona spiller ind, jeg kunne ikke rigtig få Jordi Alba ind, fordi jeg synes Marcelo han er bare så vild for Real Madrid. Men Piqué kunne jeg nok godt have fået ind på holdet. Måske, han er en rigtig populær her også. Men jeg tror stadigvæk, at Pepe og Ramos
tager de fleste stemmer. Jeg ved aldrig rigtigt, hvad der sker til det der Ballon d'Or. Jeg tror, det bliver Real Madrid primært i defensive. Marcelo tager venstre bak, og så kører vi selvfølgelig en 4-3-3, det vil sige, at vi kører 3 midtbanespillere og 3 angriber, som vi altid gør. Og den ene midtbanespiller, det bliver Toni Kroos. Og nu begynder det sådan at blive lidt svært, fordi Toni Kroos, altså jeg ved jo ikke helt, om han har niveauet igennem 2000, eller har vist niveauet igennem 2016 til at skal have en Team of the Year. Men han er virkelig også elsket, fordi han er en spiller, man kigger på tv og tænker, han er dygtig, han kan aflevere, han kan tage tempoet ud af kampen, han har ro på. Men hvis træner og sådan noget, og anfører på de andre hold, som ligesom afgør Ballon d'Or, Team of the Year rigtig meget, fuldt ud stort set. Jeg ved faktisk ikke stadigvæk, om journalisterne har noget at sige. Det irriterer mig lidt, at jeg ikke ved det. Men der ved jeg, at Toni Kroos, han er elsket på højt plan. Han er utrolig værdsat. Alle har respekt for ham. Og de kigger selvfølgelig også på en mand, der har vundet Champions League. De kigger på en mand, der har nået EM-semifinalen. Og derfor så tror jeg også, at vi kigger på en mand, der kommer på Team of the Year. Ligesom vi gør med ham her. Det er den, jeg er mest sikker på. Jeg kan ikke se Luka Modric ikke komme på Team of the Year. Han er ifølge mig den sikreste midtbanespiller, fordi ifølge mig den bedste midtbanespiller i verden i 2016. Så ja, er det kontroversielt at sige, når han altså Kroatien, de nåede jo ikke specielt langt til EM, og man kan sige, at Team of the Year, det bliver rigtig meget vist ud fra, hvordan du klarer det til EM. Måske han vandt Champions League, han var rigtig dygtig for dem i Champions League, han var bærende for Kroatien til EM. Og ellers, Modric, han er bare en fornøjelse at kigge på. Jeg er glad for, at han ikke spiller Tottenham mere. Lad os sige det sådan. En fornøjelse at kigge på for en fodboldbane. Ro på, teknisk vidunder. De afleveringer, han kan lægge, det er vanvittigt. Ikke mange mål han fra hans side, ikke mange assister og sådan noget. Men det er heller ikke altid den rolle, han har. Men han spiller bare vanvittigt gang på gang. Og det er der også en spiller, der gør, som får den sidste midtbaneplads. Og det her, jeg faktisk er uenig. Beklager Barcelona-fans. Han kommer stadig på holdet. Bare rolig. Andrés Iniesta, og du kan ikke diskutere Iniestas niveau, fordi han er jo en af de allerbedste spillere i hele verden ifølge mig. På bold kan han se ting, du ikke burde kunne se. Han gør også altså han laver ikke så mange sidste mål, men det har aldrig rigtig været Iniestas ting at lave sidste mål. Og han kommer på Team of the Year, fordi han nemlig kan de her ting. Man ved, han kan de her ting. Han har gjort de her ting, når han har spillet. I 2016 var Iniesta skadet i 4 måneder. Kante vandt Premier League for Leicester, skiftede til Chelsea, og nu ligger Chelsea suverænt nummer 1 i Premier League. Leicester vinder, og Leicester klarer det forfærdeligt nu, uden Kante. Chelsea forfærdeligt sidste år, nummer 10 i Premier League, med Kante, nummer 1 i Premier League. Personligt synes jeg uden tvivl, at Kante han skal have den der plads, i stedet for Iniesta. Jeg elsker Iniesta overalt, jeg synes han er en spiller, jeg har set op til i rigtig lang tid. Men når du er skadet i 4 måneder, og du ikke laver mål og assist, så kan jeg ikke se, hvordan du skal komme på Team of the Year. Men uden tvivl, han har noget kvalitet, og han er elsket rigtig meget, så han får selvfølgelig også stemmer nok til at komme på Team of the Year. Jeg ved ikke, om det er en selvfølge, men det tror jeg i hvert fald, han gør. Og så kommer vi også videre til de 3 spillere, som folk allerhelst vil pakke. Er det ikke sådan, man kan beskrive dem? Den ene, det er selvfølgelig ikke Luka Modric, det er Lionel Messi, og der er ikke så meget at sige til Lionel Messi. En af verdens bedste fodboldspillere. Vi så hans frispark mod Villarreal i går. Den sidder op i det 90 grader, op i hjørnet, trekanten. Den kunne ikke sidde bedre. Og Lionel Messi får selvfølgelig også en Team of the Year kort, og han var den, der scorede allerflest mål i kalenderåret. Ronaldo vinder Ballon d'Or, så selvfølgelig kommer Ronaldo også på. Så hvorfor snakke så meget om Messi? Vi ved, at Messi han kan. Giv ham Team of the Year kort. Han vandt ikke Ballon d'Or, fair nok, så Ronaldo får måske en højere rating. I skal ikke kigge for meget på rating på de her kort. Det er lidt tilfældigt. Men i forhold til Messi og Ronaldo, så tror jeg stadigvæk, at Ronaldo han får et lidt højere rated kort, fordi han vandt Ballon d'Or, og fordi hans FIFA-kort i forvejen er højere rated. Men Messi kommer selvfølgelig på holdet, og den næste bliver Luis Suarez. Og den er jeg meget tvivl om. Der er rigtig mange, der tror, det bliver Griezmann. Fordi Ballon d'Or, de 3, der var nomineret tilbage til Ballon d'Or, det var Ronaldo, det var Messi, og det var Griezmann. Og Griezmann, han nåede til EM-finalen for Frankrig. Men han vandt ikke noget. Han tabte en Champions League-finale. Barcelona var ikke en Champions League-finale. Men stadigvæk, gør det nogen forskel i det her tilfælde? Frankrig, de tabte en EM-finale. Og Suarez, han blev bænket fuldstændig for Uruguay til Copa America, hvor Griezmann faktisk førte Frankrig nærmest alene. Selvfølgelig sammen med lidt hjælp osv., men fik Frankrig til finalen. Så hvis du kigger på EM, så skal det være Griezmann. Hvis du kigger på hele kalenderåret, så har Suarez banket mål ind på stribe for Barcelona. Griezmann, han har ikke scoret i ligaen siden den 2. oktober for Atletico Madrid. Så
Det er en god måltørke, han har været inde i der. Han har selvfølgelig scoret i koppen for et par dage siden, men det tæller ikke rigtigt. Så min yndlingsangriber i verden er muligvis Griezmann. Jeg elsker den mand overalt, jeg vil så gerne have ham til Arsenal. Men kald det over 2016. Du kan bare ikke komme udenom det, Luis Suarez han har gjort. Så selvfølgelig så synes jeg, at han skal have en Team of the Year. Ligesom, skal jeg snakke om ham her, Ronaldo, Ballon d'Or vinder? Altså hvis det der kort, det bliver en realitet. Hvis det der kort, det bliver en realitet, hvor der står striker i stedet for. Det kan ikke være lovligt, og jeg vil gerne pakke det. Det kommer ikke til at ske. Men ikke så meget snak om Cristiano Ronaldo. Selvfølgelig så skal Cristiano Ronaldo på holdet. Vinder Ballon d'Or. Måske verdens bedste fodboldspiller, hvis man kigger på det. Ham og Messi, det er meget lige. Men den diskussion, den tager vi en anden dag. Ellers så må I tage den med hinanden i kommentarfeltet. Jeg skal ikke indblandes. Så det bliver altså sådan, den startende 11 kommer til at se ud ifølge mig. Ikke nødvendigvis sådan, jeg håber, den vil se ud. Ifølge mig, så skulle det være Buffon i stedet for Manuel Neuer. Det skulle være Kante i stedet for Iniesta. Og så ved jeg ikke rigtigt, om Chiellini han er den midterforsvar, jeg vil bruge. Det kan også være, at du skal finde plads til Godin eller et eller andet. Men det finder vi altså ud af senere, hvem der kommer på Team of the Year. Og du skal selvfølgelig også være velkommen til at give dit bud på, hvem du tror, der kommer Team of the Year. Smid en kommentar med det nede i kommentarfeltet. Og derudover, hvis du rigtig godt kunne lide den her form for type video, og eventuelt gerne vil se mere sådan noget her i fremtiden, så glem ikke at smide en rigtig stor like på den her video. Og hvis du er ny på kanalen, så husk selvfølgelig at trykke abonner. Ellers var det alt derfra. Vi ses næste gang. Hej hej. Hvad så alle sammen, og velkommen til en lidt anderledes video her på kanalen. I dag der skal jeg nemlig give mit bud på, hvad der bliver Team of the Year. Og ja, det er lidt sent, fordi det kommer ud om et par timer, men bedre sent end aldrig, det er ikke sådan man siger. Og først så tænker jeg sådan set, at det her det vil blive en episode af min mening, men det bliver det faktisk ikke. For det her det bliver faktisk en video, hvor jeg giver mit bud på, hvem der kommer i Team of the Year, og ikke hvem jeg selv synes, der skal i Team of the Year. Så der kommer spillere på det her hold, jeg selv er uenig med. Så derfor så er det ikke helt min mening. Og I kender mig, jeg er rigtig god til at snakke, og jeg prøver at gøre den her video sådan okay kort i forhold til det vi har set tidligere. Så jeg synes bare, vi skal springe ud i den allerførste spiller. Og den første spiller, det bliver Manuel Neuer på mål, og når mange der nok tænker, ja, den er sikker, han skal selvfølgelig bare på. Men det er så allerede her, jeg faktisk er uenig. Jeg synes ikke personligt Manuel Neuer, han skal på Team of the Year. Jeg synes stadigvæk Manuel Neuer er den mest, hvad kan man sige, kompakte, eller den mest komplette målmand, verden måske nogensinde har set. Men jeg synes bare, at de to Buffon, men jeg synes stadigvæk Buffon, han stod bedre til EM, end Manuel Neuer han gjorde. Det jeg har set i Bundesligaen, der får Neuer aldrig rigtig noget at lave. Hvor jeg ofte synes Buffon, han har heller ikke lige så meget at lave, men han viser bare, at nogle gange han har nogle kvaliteter, man ikke forventer, at en målmand på 35 eller sådan noget skal have. Så det er et meget tæt kapløb. Det er ikke fordi Manuel Neuer ikke har gjort det fantastisk. Han har også gjort det fantastisk. Jeg synes bare, man ikke skal glemme, at Buffon er en verdensklasse målmand. Han er en legende i Juventus. Hvorfor skal han ikke lige have lov til at blive et Team of the Year? Grunden til, at jeg ikke tror, han får en Team of the Year, ikke for sagt, jeg synes, han har gjort det bedre end Manuel Neuer, det er bare den her popularitetskonkurrence. Manuel Neuer, jeg siger, han er den mest komplette målmand, der findes, og måske nogensinde har været. Og folk elsker ham for det. De ved, han i semifinalen til EM. Jeg håber ikke, jeg tager fejl, når jeg siger det. Jeg er ret sikker på, at det var Frankrig og Tyskland i semifinalen. Og fordi der er så meget popularitetskonkurrence ind over Team of the Year, så tror jeg, at det er derfor Manuel Neuer han kommer til at komme på holdet. Så springer vi videre til højre bakken, hvor jeg har ingen andre end Chiellini. Og Chiellini han er en af de svære på det her hold. Også en spiller, jeg er i tvivl om, jeg synes skal på holdet selv. Og så folk allerhelst vil pakke. Er det ikke sådan, man kan beskrive dem? Den ene det er selvfølgelig ikke Luka Modric, det er Lionel Messi, og der er ikke så meget at sige til Lionel Messi. En af verdens bedste fodboldspillere, vi så hans frispark mod Villarreal i går, den sidder op i det 90 grader, op i hjørnet, trekanten, den kunne ikke sidde bedre. Og Lionel Messi får selvfølgelig også en Team of the Year kort, og han var den, der scorede allerflest mål i kalenderåret. Ronaldo vinder Ballon d'Or, så selvfølgelig kommer Ronaldo også på, så hvorfor snakke så meget om Messi? Vi ved, at Messi han kan. Giv ham Team of the Year kort. Han vandt ikke Ballon d'Or, fair nok, så Ronaldo får måske en højere rating. Nu altså, I skal ikke kigge for meget på rating på de her kort. Det er lidt tilfældigt. Men i forhold til Messi og Ronaldo, så tror jeg stadigvæk, at Ronaldo han får et lidt højere rated kort, fordi han vandt Ballon d'Or, og fordi hans FIFA-kort i forvejen er højere rated. Men Messi kommer selvfølgelig på holdet, og den næste bliver Luis Suarez. Og den er jeg meget tvivl om. Der er rigtig mange, der tror, det bliver Griezmann. Fordi Ballon d'Or, de tre, der var nomineret tilbage til Ballon d'Or, det var Ronaldo, det var Messi, og det var Griezmann. Og Griezmann han nåede til EM-finalen for Frankrig. Men han vandt ikke noget. Han tabte en Champions League-finale. Barcelona var ikke en Champions League-finale. Men stadigvæk, gør det nogen forskel i det her tilfælde? Frankrig, de tabte en EM-finale. Og Suarez han blev bænket fuldstændig for Uruguay til Copa America, hvor Griezmann faktisk førte Frankrig nærmest alene.
selvfølgelig sammen med lidt hjælp osv., men fik Frankrig til finalen. Så hvis du kigger på EM, så skal det være Griezmann. Hvis du kigger på hele kalenderåret, så har Suarez banket mål ind på stribe for Barcelona. Griezmann, han har ikke scoret i ligaen siden den 2. oktober for Atletico Madrid. Så det er en god måltørke, han har været inde i der. Han har selvfølgelig scoret i koppen for et par dage siden, men det tæller ikke rigtigt. Så min yndlingsangriber i verden er muligvis Griezmann. Jeg elsker den mand overalt, jeg vil så gerne have ham til Arsenal. Men kalenderåret 2016, du kan bare ikke komme udenom det, Luis Suarez han har gjort. Så selvfølgelig så synes jeg, at han skal have en Di Maria. Ligesom, skal jeg snakke om ham her? Jeg er ikke mindst også rimelig meget tvivl, om han faktisk kommer på holdet, fordi det er sådan, du har ikke rigtig set ham på Team of the Year, før du ser ham selvfølgelig for Team of the Season og sådan noget i Juventus. Og han opnåede rigtig meget med Juventus. Han opnåede, som sagt, den der titel, CA-titel. Og han fik dem også i kvartfinalen sammen med Buffon og sådan noget til EM for Italien. Men den her, den er jeg altså langt fra sikker på. Valget det står mellem ham, og så er der Godin, som jeg synes gør det rigtig godt, men Godin vandt ikke rigtig, når han tabte den Champions League-finale i Atletico Madrid. Han blev nummer 3 i ligaen med Atletico Madrid. Uruguay vandt i hvert fald ikke Copa America. Thiago Silva vandt den franske liga, og Piqué vandt den spanske liga. Så har jeg ligesom allerede afsløret ved mine 2 andre midterforsvarere. Men jeg vil altså give den til Chiellini. Man kan selvfølgelig også sige, at der er også højre backs, der er i spil: Uriah, Bellerin, Dani Alves. Men jeg kan ikke se nogen af dem få en Team of the Year. Så det bliver ifølge mig Team of the Year uden en højre back. Og så 3 midterforsvarere, hvor en af dem bliver Chiellini, og en anden bliver... Hold op, jeg vidste ikke Pepe, han hedder det der til fornavn. Men det bliver selvfølgelig Pepe, ikke så meget at sige. Han vandt EM, han vandt Champions League. I sig selv, så skal det give en Team of the Year lige meget næsten hvem du er. Ikke hvis du er kontra selvfølgelig. Men Pepe, hvilket kort han egentlig kommer til at få, hvis man sådan kigger på det. Nu er det selvfølgelig et kort, jeg gik ikke så meget dybt med alle stats og sådan noget, men nogenlunde sådan der, så ser det stadig beast ud. Og Pepe, Champions League, EM, rigtig dygtig for Portugal, sammen med Rui Patricio, og selvfølgelig Ronaldo til EM. Rimelig solid sammen med Ramos i Madrid defensiven. Det var ikke nok til den spanske liga til endnu en gang, men jeg tror stadigvæk, det bliver Pepe, der får Team of the Year kort. For første gang, tror jeg, det kan godt være, han har fået en før, det tror jeg ikke, han har. Men i hvert fald en, jeg ved, der har fået før, og hans kort, det ser vildt ud hver år. Det er selvfølgelig Sergio Ramos, og han vandt også titlen, og han er sindssygt populær. Han dukker op altid for Madrid, når de ligesom har brug for ham. Han er lederen i Real Madrid, anfører, går forrest, skaber nogle gange de her sejre. Altid solid defensiv. Han får selvfølgelig også en Team of the Year. Jeg kan ikke se Sergio Ramos ikke få en Team of the Year. Og han er også bare elsket af de her journalister. Ikke så meget. Den bedste midtbanespiller i verden i 2016. Så ja, er det kontroversielt at sige, når han Kroatien, de nåede ikke specielt langt til EM. Og man kan sige, at Team of the Year, det bliver rigtig meget vist ud fra, hvordan du klarer det til EM. Måske han vandt Champions League. Han var rigtig dygtig for dem i Champions League. Han var bærende for Kroatien til EM. Og ellers, Modric, han er bare en fornøjelse at kigge på. Jeg er glad for, at han ikke spiller Tottenham mere. Lad os sige det sådan. En fornøjelse at kigge på for en fodboldbane. Ro på, teknisk vidunder. De afleveringer, han kan lægge, det vanvittigt. Ikke mange mål fra hans side, ikke mange assister og sådan noget. Men det er heller ikke altid den rolle, han har. Men han spiller bare vanvittigt gang på gang. Og det er der også en spiller, der gør, som får den sidste midtbaneplads. Og det her, jeg faktisk er uenig. Beklager Barcelona-fans. Han kommer stadig på holdet. Bare rolig. Andrés Iniesta, og du kan ikke diskutere Iniestas niveau, fordi han er jo en af de allerbedste spillere i hele verden ifølge mig. På bold kan han se ting, du ikke burde kunne se. Han gør også nogle, han laver ikke så mange sidste mål, men det har aldrig rigtig været Iniestas ting at lave sidste mål. Og han kommer på Team of the Year, fordi han nemlig kan de her ting. Man ved, han kan de her ting. Han har gjort de her ting, når han har spillet. I 2016 var Iniesta skadet i 4 måneder. Kante vandt Premier League for Leicester, skiftede til Chelsea, og nu ligger Chelsea suverænt nummer 1 i Premier League. Leicester vinder, og Leicester klarer det forfærdeligt nu, uden Kante. Chelsea forfærdeligt sidste år, nummer 10 i Premier League, med Kante, nummer 1 i Premier League. Personligt synes jeg uden tvivl, at Kante han skal have den der plads, i stedet for Iniesta. Jeg elsker Iniesta overalt. Jeg synes, han er en spiller, jeg har set op til i rigtig lang tid. Men når du er skadet i 4 måneder, og du ikke laver mål og assist, så kan jeg ikke se, hvordan du skal komme på Team of the Year. Men uden tvivl, han har noget kvalitet, og han er elsket rigtig meget. Så han får selvfølgelig også stemmer nok til at komme på Team of the Year. Jeg ved ikke, om det er en selvfølge, men det tror jeg i hvert fald, han gør. Og så kommer vi også videre til de 3 spillere, som... jeg ved faktisk ikke rigtig, om journalisten har så meget at sige. Ellers er i hvert fald træner og anfører. Og Sergio Ramos, han er selvfølgelig en rigtig populær herre. Han skal nok få masser af stemmer, og han skal nok også komme i Team of the Year. Ligesom Marcelo, den ved jeg ikke, hvor sikker den er.
men han vandt titlen med Brasilien, med Real Madrid. De vinder Champions League titlen, og Champions League har ofte rigtig meget at sige. Der er rigtig mange af Real Madrid spiller på lige nu. Bare rolig Barcelona-fans, der kommer Barcelona-spillere roligt. Men indtil videre, primært den defensive del, det har aldrig rigtig nogensinde været Barcelonas stærke side. Venstrebacken giver til Marcelo, og hvis jeg skulle have fået en Barcelona-spiller ind, jeg kunne ikke rigtig få Jordi Alba ind, fordi jeg synes Marcelo, han er bare så vild for Real Madrid. Men Piqué kunne jeg nok godt have fået ind på holdet. Måske, han er en rigtig populær her også. Men jeg tror stadigvæk, at Pepe og Ramos tager de fleste stemmer. Jeg ved aldrig rigtigt, hvad der sker til det der Ballon d'Or. Jeg tror, det bliver Real Madrid primært i defensive. Marcelo tager venstreback, og så kører vi selvfølgelig en 4-3-3. Det vil sige, at vi kører 3 midtbanespillere og 3 angriber, som vi altid gør. Og den ene midtbanespiller, det bliver Toni Kroos. Og nu begynder det sådan at blive lidt svært, fordi Toni Kroos, altså jeg ved jo ikke helt, om han har niveauet igennem 2000, eller har vist niveauet igennem 2016 til at skal have en Team of the Year. Men han er virkelig også elsket, fordi han er en spiller, man kigger på tv og tænker, han er dygtig, han kan aflevere, han kan tage tempoet ud af kampen, han har ro på. Men hvis træner og sådan noget, og anfører på de andre hold, som ligesom afgør Ballon d'Or, Team of the Year rigtig meget, fuldt ud stort set. Jeg ved faktisk ikke stadigvæk, om journalisterne har noget at sige. Det irriterer mig lidt, jeg ikke ved det. Men der ved jeg, at Toni Kroos, han er elsket på højt plan. Han er utrolig værdsat. Alle har respekt for ham. Og de kigger selvfølgelig også på en mand, der har vundet Champions League. De kigger på en mand, der har nået EM-semifinalen. Og derfor så tror jeg også, at vi kigger på en mand, der kommer på Team of the Year. Ligesom vi gør med ham her. Det er den, jeg er mest sikker på. Jeg kan ikke se Luka Modric ikke komme på Team of the Year. Han er ifølge mig den sikreste midtbanespiller. Fordi ifølge mig